til dækidioterne. Ja, nu er det vores anden stuntmand her, der skal prøve at... Ikke at slå sig. Ja, Det er ikke helt så heldigt med dig, Lasse. ja, hvor satan det gør næsten. Det må du undskylde. Til gengæld slår han ikke ihjel, hvis jeg også tager en tur. Så. Ja, nu ser vi for anden gang, at når to drenge keder sig med et dæk, og så har et bakke, ikke? En bakke, og så et dæk. Okay, så stiger han ind. Det er ligesom at være astronauter, bare mindre, bare mere farligt. Astronauter kan man jo ikke. Man kan jo ikke dø af at være astronaut. Er du klar? Nej, men vi gør det. Ah! Hold kæft, den er tung, mand. Han ruller bare videre, for helvede. Vi kommer! Hvordan var det så? Wow! Mega fedt, mand, altså. Ja, det er meget farligt at være astronaut, så lad være med at gøre det her derhjemme. Men mindre I virkelig keder, jeg har dækkeren bakke, okay? Alt fra her. Ja, det var så det for dækidioterne i dag. Vi ses!